Liva har fået kort med posten om, at hun gerne må komme på besøg på tandklinikken. Hun har været på besøg tidligere, men der var hun kun 1,5 år gammel, og det var mest mor, der snakkede med tandplejeren. Nu er Liva 3 år gammel, og nu må hun komme og vise tandplejeren, hvor fint hendes tænder er passet. Liva har glædet sig til besøget. De går igennem skolegården og ser døren ind til tandklinikken. Livas mor åbner den gule dør, og de går ind på tandklinikken. Susanne tager imod. Liva og mor går ind i venteværelset, hvor de tager overtøjet af, og Liva finder noget at lege med. Hun sætter sig og tegner en fin tegning. Lidt efter kommer Sanne, som er tandplejer, og henter Liva og hendes mor. De går sammen ind på Sannes værelse. Sanne snakker først lidt med Liva og mor. De snakker om, hvordan det er at gå i børnehave, og hvordan det går med at få børstet tænderne. Efter de har snakket lidt sammen, viser Sanne Liva de ting, hun gerne vil bruge til at kigge Livas tænder. Liva ser spejlet. Hun ser den lille kradsepind, pusteren og lampen. Alle de ting, Sanne gerne vil bruge. Herefter inviterer Sanne Liva til at sidde i stolen. Liva vil gerne sidde alene i stolen, og det er ok, at Sanne bruger spejl, kradsepind, puster og lampen. Liva har 20 flotte tænder. Mor fortæller, at hun synes, det er lidt svært at børste Livas kindtænder. Mor børster, og Sanne hjælper. Til sidst viser Sanne, hvordan mor kan fjerne bakterierne i mellemrummene med tandtråd. Så er Liva færdig. Hun hopper ned fra stolen og må vælge en ting fra skuffen.